Nå. Mor. Mor. Vil du vide noget? På et eller andet tidspunkt, så har alle, der sidder her, været op i dig i en eller anden form. Så vil være op i dig. Alle, der er her rundt om bordet. Vi har været op i dig. Vi er kommet ud af samme hul alle sammen. Nej, men du kom den i det hul. Jeg havde ikke. Nej, men han er kommet ind i hullet. Han er blevet lavet ind i hullet. Jeg havde været med på det. Der er noget mest væk for at sidde og få den, du sådan lidt i lister og hvad der ellers har været.